Jeg vil begynde med at takke for ordet, og så vil jeg jo gå i gang med det, jeg vil sige, og som jeg selv har kaldt for kampen om Danmark 10 år efter 1986. Det kogte for mit velkomne sammen i efteråret 1986 i september og oktober måned. Det begyndte ikke der, det er begyndt langt tidligere. Men for mit vedkommende kogte det sammen i dette efterår, for det var her, jeg den 21. september bragte en annonce i Jyllandsposten, som fik stormen til at bryde løs over mit hoved. Den dag var 14 dage til Dansk Flygtningehjælps landsindsamling, hvor den såkaldt humanitære organisation skulle ud at stemme dørklokker hos danskerne for at få penge i kassen, et beskeden tilskud til de mange millioner, som Dansk Flygtningehjælp hentede op af statskassen. Og da jeg i nogle år havde kaldt til opgør med den danske flygtninge- og indvandrerpolitik og søgt at kræve Dansk Flygtningehjælp til regnskab for dens handlinger, slog det mig, at her var chancen. Hvis magthaverne i Kronprinsessegade og på Christiansborg skulle tvinges til at svare os, så var det nu. For nu ville de jo tække hos os. Nu kunne de ikke uden videre se os overhovedet. Nu kunne de ikke tige fornemt til den kritik, der var rejst imod dem. Nu skulle de ud i landet og gøre sig populære hos danskerne, og så måtte det omsider være muligt at få dem i tale og at drage dem til ansvar. Hertil tjente den lille artikel, jeg skrev i første halvdel af september 1986, og som det var min hensigt at bringe i Jyllandsposten søndag den 21. september, det blad, som jeg siden 1968 havde været freelance skribent i, efter opfordring af først Otto Wibert, siden af Laust Jensen. Der var, som sagt, 14 dage til landsindsamlingen. Denne måtte være tidspunktet for udfordringen. Men ved nærmere eftertanke fik jeg lyst til at bringe artiklen som en annonce, der kunne følges op af andre initiativer. For som annonce ville den have mere slagkraft og tvinge folk til at træde i karakter. Artiklen havde overskrift nej, ikke en krone. Og da artiklen og dens indhold fik afgørende betydning for det, der fulgte efter, og da jeg ikke har citeret den anden sted, vil jeg tillade mig at gøre det her. Der stod følgende. Søndag den 5. oktober ringer det på min dør. Det ringer også på deres dør. Den søndag ringer det på alle danske døre, for der er landsindsamling under mottoet Flygtning 86. Hvis jeg er hjemme, vil jeg selv lukke op. Og jeg vil hilse venligt på den flinke indsamler, der har trykket på min dørklokke, og bestræbe mig på at gøre min tone elskværdig og min optræden høflig, for jeg vil jo ikke genere indsamleren. Det er ikke hans eller hendes skyld. Indsamlerne er utvivlsomt drevet af den bedste vilje og de smukkeste motiver. Indsamlerne skal man tage venligt imod, men jeg vil sige nej, ikke en krone. Og det skyldes ikke, at jeg ikke kan afse et beløb. Det skyldes heller ikke, at jeg er modstander af at hjælpe flygtninge, som efter mit skøn er i noget nær den værste af alle menneskelige situationer. Men det skyldes ene og alene, at flygtning 86 er til fordel for Dansk Flygtningehjælp. Og denne organisation vil jeg ikke støtte med så meget som en krone. Jeg vil tværtimod mene, at hver krone til flygtningehjælpen er en krone til fædrelandets fordærv. Dette såkaldte hjælpearbejde har i de seneste år etableret sig som en stat i staten, der gennemtvinger lovgivningen i Folketinget, terroriserer den offentlige debat, dræner statskassen for millioner og opfører sig som en ridefod blandt festebønder. Kan I huske sagen i Østerholst? Kan de huske, hvordan flygtningehjælpens formand kommanderede med de ængstede landsbyfolk? Og kan de huske, da Mogens Glistrup havde tilladt sig at sige sin mening, og samme formand, Thor A. Bang, kommenterede det? Bur ham inde, væsede formanden i pressen.
Og kan de huske i Hov og i Blokhus, hver gang det samme syn, en diktatorisk flygtningehjælp, der taler til os som til hunde, og kræver ind af vores skattepenge, og forlanger stadig flere stillinger og blæser på vores bekymringer. For der er jo et reelt problem, som flygtningehjælpen vil forbyde os danskere at tale om og udtale offentligt. At hvis der sker en ukontrolleret og ubegrænset folkevandring af muhammedanske og orientalske flygtninge over vores grænser, så kan vi ikke selv være her til sidst, i hvert fald ikke i selvfølgelighed og fordragelighed. Hvad dansk flygtningehjælp og forårsagede ulykker i fremtidens Danmark kan vanskeligt gøres op og skal ikke blive glemt. Er København en dansk by om 50 år? Kan danskerne fortsætte med at være et folk, når sprog, historie og religion ikke længere er fælles? Er det en skæbne som Libanons, der venter os? Hærget af krige mellem uforenelige minoritetsgrupper. Dansk flygtningehjælp har skadet vort fædreland umådeligt med sin hovne og selvgode fariseisme og sin, i kraft af det edle formål, ubegrænsede magt over lovgivning og samfundsliv. Og at politikere som Bernhard Baunsgaard og Preben Wilhjelm og Ole Espersen har hjulpet til, gør ikke flygtningehjælpen skyld mindre. De har handlet som en besættelsesmagt i et fremmed land. De har bevidst taget parti imod de med god grund bekymrede danskere. Og nu tigger de om penge for at kunne fortsætte med at terrorisere os. Nej, ikke en krone. Men at jeg ikke vil støtte dansk flygtningehjælp med så meget som en krone, betyder ikke, at jeg ikke vil hjælpe flygtningen. Dagen efter, mandag den 6. oktober, når posthuset er åbent, vil jeg indbetale 100 kroner på et GIO-kort til den danske Afghanistan-komité GIO 678800. Her er der grund til at hjælpe. Her varetages hjælpen af folk, der ikke skal træde på deres egne for at demonstrere deres store godhed mod fremmede. Her kan vi lukke både døren og pungen op. Dansk flygtningehjælp skal ikke begaves, men sættes på plads. Det kan ske søndag den 5. oktober. Sig nej til flygtningehjælpen og dermed til flygtningepolitikken. Dette var ordene. Sådan stod der i den artikel, der søndag den 21. september 1986 blev indrykket i Jyllandsposten som annonce over en kvart side på side 7. Og nedenunder selve teksten havde jeg skrevet et PS med mindre typer. Ovenstående artikel har jeg valgt at indrykke som annonce for at give den større slagkraft. Annoncen er desværre ikke gratis, og da der kun er mig til at betale den, bliver jeg om hjælp hos dem, der deler mit synspunkt. Bliver der økonomisk mulighed for det, vil jeg indrykke en tilsvarende appel på samme plads næste søndag. Det vil understrege, at flygtning 86 i realiteten giver os mulighed for den folkeafstemning om den nuværende flygtningepolitik, som politikerne har nægtet os. Et eventuelt overskud vil blive brugt til andre aktioner til ændring af den gældende flygtningelov. Jeg overvejer en landsdækkende underskriftsindsamling. Et overflødigt restbeløb tilgår den danske Afghanistan-komité underskrevet Søren Krav, Sen Præstegård, 67-60, Ribe, 05-44-10-12. Jeg har beskrevet de dramatiske og ofte tumultagtige begivenheder, der fulgte på denne beskedne annonce i en lille bog med titlen En måned i efteråret, rapport fra en borgerkrig. Og skal ikke gentage det her. Men kort kan jeg sige, at jeg og mine medarbejdere blev mødt med en helt overvældende tilslutning og støtte. Det var lige ved at tage vejret fra os. Vi blev næsten løbet over ende af denne opbakning, som jo krævede omhyggelig registrering, fordi den også var økonomisk. Søndagen efter, den 28. september, havde jeg en ny annonce, hvor jeg i en efterskrift bekendtgjorde nedsættelse af komiteen mod flygtningeloven, bestående af Sune Dalgaard, Jesper Langballe, Olav Lillør, Sten Stensen, Jens Tolstrup og mig selv, som ville søge
at gennemføre en landsdækkende underskriftsindsamling mod flygtningeloven og flygtningepolitikken, og på få uger havde vi fået tilsendt næsten 700.000 kroner på vores glatte ansigt, og havde inden for den begrænsede tid, vi havde sat for underskriftsindsamlingen af hensyn til den politiske pression, fået næsten 50.000 underskrifter. Det var virkelig ganske overvældende. Det føltes som en folkestorm. Og at vi i den samme periode blev genstande for den giftigste perfidi og den massiveste, mest ondsindede hets fra Mediedanmark og magthaverne, kunne ikke fortrænge indtrykket, men kun understrege den modsætning imellem det officielle og det folkelige Danmark, som jo har været den sørgelige virkelighed i vores nyere historie. Jeg husker det ene træk efter det andet, bevægende hjælpsomhed, rørende opbakning. Jeg husker fra mit eget sogn gamle Åge Tang, der netop havde fået sat det ene ben af på Ribe sygehus, men som med sin protese fragtede sig ned til præstegården og slæbte sig ind i køkkenet for at yde 100 kroner til et hovedformål. Jeg husker folk fra nord og syd og øst og vest i Danmark, som skrev til os i kolossale stakke for at opmuntre, og som ringede til os i sådan omfang, at min kone stadig har reminiscenser i arm og albue af at holde telefonrøret. Der var ingen ende på støtten. Bliv ved. Hold ud. Tag ikke modet. Vi holder med jer. Det var opfældet. Det menige Danmarks røst. Som jo konsekvent og systematisk blev kaldt racistisk af det officielle Danmark og dets magtfulde medier, der ikke ville finde sig i, at folket satte sig op imod magthaverne og den parole, som magthaverne havde udstedt. Så var det onde viljer. Så blev det stemplet som racisme og fremmedhed. Så var det populisme og demagogi fra vores side. Så var det de nedrige og forhærdede, der tillod sig at være i modsætning til den usindiske godhed og de rene hjerter i medieverdenen og dansk flygtningehjælp og det politiske. Ak, hvilke strømme, jeg floder, jeg oceaner af hykleri og skinhellighed og falskhed, har vi ikke oplevet i forbindelse med dette folkelige oprør. Men realiteten stod jo tilbage. Realiteten var, at der bestod en afgrundsdyb kløft imellem det officielle Danmark med dets globale idealisme og det uofficielle folkelige Danmark med dets kærlighed til fædrelandet. Danskerne var slet og ret bange for deres børns og børnebørns skæbne i et land, der ikke længere var deres, fordi det ikke var dansk. Det folkelige instinkt forstod kun alt for godt, hvad der bliver konsekvensen af at forvandle en nation til et multietnisk og multinationalt samfund. Man skulle være politiker eller journalist eller ansat i Dansk Flygtningehjælp for at bilde sig ind, at nationale, kulturelle og religiøse forskelle ingenting betyder. Almindelige mennesker forstod det kun alt for godt. De levede jo i virkeligheden ikke i ideologiske fraser. Mange af dem kunne blandt andet huske, at Danmark havde været besat af en fremmed magt for en menneske eller siden, og at den nationale selvstændighed ikke havde været noget ligegyldigt. Det kunne Jens Troelstrup minde os om i komiteen mod flygtningeloven. Det havde nogle af os også lært af vores forældre, der dengang havde arbejdet sammen med Troelstrup i den jyske modstandsbevægelse. Voksne danskere havde en gang i deres levetid erfaret, hvad det betød at være et frit folk i sit eget land, eller en sluttet familie i sit eget hjem. Og disse mange, mange danskere var derfor overbeviste modstandere af den indvandrerpolitik, der lå i flygtningeloven, og som truede med at forvandle hjemmet til et herberge og Danmark til et landområde, der ikke længere var danskernes fædreland.
Det er nu 10 år siden, og fortsættelsen kender vi. Vi i komiteen mod flygtningeloven gjorde vores arbejde færdigt og samlede disse næsten 50.000 underskrifter på godt 14 dage, som vi præsenterede for pressen og justitsminister Erik Ninn Hansen i Justitsministeriet den 31. oktober, men som vi tog med os igen, fordi mange af underskriverne, et karakteristisk træk, var så bange for repressalier, at de ikke turde stå deres underskrift offentligt. Vi fortsatte arbejdet i den forstand, at vi med annoncer søgte at påvirke udviklingen og især at ytre os i den offentlige debat for at modvirke ødelæggelsen af Danmark. Vi overvejede også at gøre os til en permanent organisation, der skulle forestå modstandsarbejdet. Ja, vi overvejede endnu at stifte et politisk parti, hvilket vi, det er jeg overbevist om, kunne have haft held med. Men i hvert fald, jeg ville ikke, fordi jeg er præst, ikke politiker, og siger, at evangeliets forkyndelse er vigtigere end noget andet, og derfor i sidste instans også forudsætningen for et sandt forhold til Danmark og den danske opgave. Vi har så vist ikke tidsdelen. Vi har i de 10 år, der er gået siden 1986, fastholdt protesten imod indvandringspolitikken, men har jo også måttet erkende, at resultaterne har været yderst begrænsede, fordi denne indvandrerpolitik bygger på en ideologisk tradition med rod i oplysningstid og humanisme, som stikker dybt i vores offentlige og officielle liv, og derfor er vanskelig at ændre. Det vil jeg komme tilbage til, når jeg i et længere perspektiv vil overveje, hvad det egentlig er, vi står overfor. Her vil jeg blot konstatere, at den danske forening på mange måder fortsatte det arbejde, vi startede med komiteen mod flygtningeloven, og at den danske forening, især i bladet Danskeren, har ydet en indsats i retning af dokumentation og indsamling og oplysninger og kendsgerninger, som er uundværlige. Naturligvis er det sket, mens injurier og perfidi er føde foreningen om ørerne. Den slags kender vi andre også. Den slags er kun et vidnesbyrd om, at man gør et arbejde, som magthaverne finder farligt på deres egen position. Naturligvis er den danske foreningens ledende navne blevet beklikket på deres ære og anstændighed. Det er uundgåeligt under de tilstande, der hersker i disse årtier. Det skal vi for så vidt kun tage som en kompliment, selvom det jo godt kan være drøjt, mens det står på. Men langsomt ændrer situationen sig. Langsomt begynder det at trænge ind også hos magthaverne, at indvandrerpolitikken er uholdbar og vil føre til konflikter og på længere sigt til eksplosion. Selv de blade, som for 10 år siden var øredøvende i deres hets, taler anderledes i dag. Skældsordet racisme virker ikke længere. Ikke rigtigt. Dunkelt aner journalister og politikere, at det er fordummelsens og ensretningens udtryk. Det har været drøje over de 10 år siden 1986, men der er alligevel sket noget. Hvad er det i midlertid, der egentlig sker i Danmark, i Europa, i den vestlige verden? Hvad er det, vi står overfor? Og hvorfor kan kun det menige og folkelige Danmark forstå situationen og faren, mens magthaverne eller det officielle liv i landet synes døve og blinde for det, der efterhånden tager skikkelse af en overvældende trussel imod det danske folks eksistens i Danmark? Det har jo noget at gøre med de herskende tankegange i tiden. Det har at gøre med selve tiden, dens holdning og tro, for ikke at sige overtro. Det hænger efter mit skøn sammen med religionen i den intellektuelle overklasse og det officielle Vesten. Jeg mener,
at indflydelsen fra USA har været fatal for den øvrige vestlige verden og for så vidt for verden som helhed. Hermed vil jeg ikke sige noget ondt om USA's opoffrende indsats i to verdenskrige. Al ære og respekt for amerikanernes gode vilje til at sætte sig selv ind på at bremse Kaiser Wilhelms Tyskland i 1. verdenskrig, og især at standse Hitlers barbari i 2. verdenskrig. Hvad skulle vi i Europa have gjort uden USA i de situationer, hvor et magtberuset og i sidste krig et dæmonisk Tyskland var ved at løbe alt og alle over ende og gøre os andre til trælle under en tyran? Der er så vist ikke grund til at deltage i den almindelige bagtalelse af USA. Men ulykken er jo USA's baggrund, eller idealer, eller ideologi. USA er ikke noget land. Amerikanerne er ikke noget folk. Men USA er et indvandrerland, og amerikanerne er en multietnisk befolkning. Og på grund af USA's historie og udvikling er disse kunstige og tvivlsomme forhold gjort til et ideal for verden. Det tager verden skade af. For det fører til, at det ægte fortrænges af det kunstige. At virkeligheden, den historiske, folkelige og menneskelige virkelighed, gang på gang bliver underkendt til fordel for en konstruktion. USA har for så vidt selv en fornemmelse af det. Da de engelske og andre europæiske indvandrere grundlagde deres stater og opbyggede deres union, lagde de vægt på at udgøre en helhed både statsligt og kulturelt. Og som bekendt udkæmpedes der i 1860'erne en lang og blodig borgerkrig for at forhindre sydstaterne i at træde ud og gå på egen hånd. På samme måde med det kulturelle. Amerikanerne var ikke hvad som helst, men hjemmehørende i en kristen eller protestantisk sammenhæng med engelsk som det daglige sprog. Og man lagde vægt på at understrege det og forpligte nye indvandrere på. På den måde har der eksisteret en amerikansk nationalitet. Den er angelsaksisk bestemt protestantisk orienteret engelsktalende. De nyankomne skulle sværge troskab imod dette USA og integrere sig i. Men USA blev samtidig grundlagt på basis af oplysningstidens og den programmatiske humanismes idealer. Og disse idealer baner deres egen vej og skaber sig sine egne konsekvenser. Hvordan for eksempel forpligte indvandrere på en bestemt amerikansk nationalitet, når mennesket ifølge humanismen vælger sig sin virkelighed selv, og har ret til at være, hvad det vælger. Hvordan tale om arv og historie, når oplysningstiden gør det til en menneskerettighed at leve i en frihed, der ikke er bundet af givne historiske grænser? Hvordan være amerikaner, når den programmatiske humanisme kun vil være menneske i abstraktion og almindelighed? Problemet viste sig allerede i den amerikanske uafhængighedserklæring af 1776. Som bekendt begynder denne uafhængighedserklæring med følgende ord. Vi betragter disse sandheder som selvindlysende, at alle mennesker er skabt lige, at de af deres skaber er begavet med visse ufortabelige rettigheder, såsom liv, frihed og stræben efter lykke. Men lighed som en politisk og social størrelse, hvad er det? I hvilken forstand kan to forskellige mennesker eller nationer være lige? De kan begge være det i forhold til vor Herre. Det er kristendommens påstand, at de er det. De kan i samme nation være lige i forhold til loven. Det er retssamfundets karakteristikon, at de er det. Men lige i og for sig, er det ikke en krænkelse af tilværelsens egentlige karakter og virkelighed.
Tankevækkende er i hvert fald, at disse højtidligt deklamerende og skrivende amerikanere af 1776 holdt slaver. Ligheden var altså temmelig fiktiv. De kunne kun udslynge deres flotheder i kraft af deres distraktion. Virkeligheden ramte dem bagfra. Og således er virkeligheden gang på gang kommet bag på idealistiske amerikanere, hvis idealisme er grundlagt på humanismen og udtrykt i menneskerettighederne. For denne humanisme og disse deraf følgende menneskerettigheder er en eneste konstruktion, egnet til og i grunden også skabt til at begrunde en evig fornærmelighed på tilværelsen. Forholdet er jo, at hvis mennesket er skabt, sådan som uafhængighedserklæringen begynder med at fastslå, så er menneskets skabning og ikke skaber. Og denne sondring er ikke betydningsløs. Skabningen må nemlig modtage det liv, som skaberen giver ham. Skabningen kan ikke skabe sig selv. Som apostlen Paulus skriver i Romerbrevet om den, der er fornærmet på sin tilværelse eller virkelighed: menneske, hvem er dog du, som går i rette med Gud? Kan noget, som blev formet, sige til den, som formede det: hvorfor har du dannet mig således? Eller har pottemageren ikke rådighed over sit ler, så at han af den samme masse kan danne et kar til ære, et andet til vanære? I den amerikanske uafhængighedserklæringsbog er ordet skabt lå uafhængighedsfædrenes forbindelse til den kristne tradition. Men i deres brug af ordet lige lå deres forbindelse til humanismen, til troen på mennesket i stedet for på Gud. Som det altid går, når disse to uforenligheder skal forenes, så endte det med en guddommeliggørelse af det humane, udtrykt i menneskerettighederne. Disse er jo læreren om det retfærdige menneske. Men ifølge kristendommen er mennesket syndigt, ikke retfærdigt. Ifølge kristendommen er Gud blevet menneske i sin indborne søn for at retfærdiggøre synderen. Men for humanismen er der intet at retfærdiggøre, eftersom mennesket i sig selv og per definition er retfærdigt. Og således er menneskerettighederne et andet ord for det selvretfærdige og retshaveriske menneskes evige krav på alt og alle, som skabt til at lufte sin permanente fornærmelighed på tilhørelsen. Der indgår forskellige elementer i denne menneskerettighedshumanisme. Arven fra Erasmus og Rotterdam, arven fra en reformeret puritansk kristendomsforståelse, arven fra John Locke. Men konsekvensen af den er blevet den fornærmede afvisning af den givende foreliggende virkelighed med dennes forskelle og grænser. Menneskerettighederne vil ikke finde sig i det. Menneskerettighederne gør mennesket til skaber, ikke skabning. Og så er mennesket berettiget til at kræve alting ændret, der ikke opfylder de såkaldte menneskelige behov. Folk, fædreland, far og mor, hjem og modersmål, det hele må vige for det retfærdige menneskes krav på en anden verden og virkelighed. For alt, hvad der stræber efter lighed og lykke, det er jo netop retfærdigt. Som en klart seende, realistisk englænder skrev i 1790, da den franske revolution ikke tilfældigt havde overtaget menneskerettighederne og gjort dem til sit program. Så længe de revolutionære er som besatte af disse idéer, er det spildt ulejlighed at tale til dem om deres forfædres skikke, om deres lands vigtigste love, om det faste omrids af en forfatning, hvis fortrinlighed er fastslået ved den solide prøve, som lang erfaring giver, og ved landets tiltagende styrke og velstand. Erfaring betragter de med foragt som de uoplystes visdom. Og hvad det øvrige angår, har de konstrueret en underjordisk mine,
som med en stor eksplosion vil sprænge alt nedarvet, alle fortilfælde, vedtægter og love i luften. De har menneskerettigheder. Imod dem gælder ingen hævdvunden ret. Overfor dem er ingen overenskomst bindende. De tillader ingen moderation og intet kompromis. Unddrages noget deres ubetingede krav, er det at anse for uret og bedrag. Lad ingen regering håbe på sikkerhed mod disse menneskerettigheder, så længe de råder eller venter retfærdighed og mildhed i administrationen deraf. Disse intellektuelles indvendinger retter sig lige så meget imod gammelt og lykkebringende styre, hvis de ikke stemmer overens med deres teorier, som imod det værste tyranni eller den groveste usurpation. De ligger altid i strid med regeringer, ikke angående spørgsmål om misbrug, men om berettigelse og adkomst. Jeg har intet at sige om deres politiske metafysiks kluntede udspekulerethed. Lad dem blot more sig dermed i deres skoler, men lad dem ikke bryde ud af deres fængsel, for som en østenstorm at virvle hen over jorden og opbryde dens kilder for at oversvømme os. Sådan skrev Edmund Burke i sit store opgør med den franske revolution. Sandheden om vores tid er jo, at denne menneskerettighedsstyrkende metafysik er brudt ud af fængslet som en anden livsfarlig forbryder og er i færd med at forfalske og at fordærve det menneskelige liv på jorden. Og det er sket via USA's overvældende indflydelse i dette århundrede, ikke mindst efter 1945. Ikke blot er USA nu selv ved at blive ødelagt som nation og samfund af de abstrakte og totale idealer, man har opfostret i sin egen gård som en slags midgårdsgård. Men menneskerettighedsmetafysikken breder sig over verden og bringer alle givende organiske forhold i opløsning via sin farlige altid forurettede gift. Ideologien er, at alle har ret til alt, og så har et folk ikke mere ret til sit eget land. Ideologien siger, at diskrimination er selve synden, fordi ligheden er guddommelig. Og så er det en forbrydelse at sondre imellem landsmænd og fremmede. Jo, menneskerettighederne trækker deres forfalskede spor over landene, og tilbage ligger sprængte nationer, oprevne folk, kunstige og bagvendte tilstande. Det multietniske og multinationale gøres til idealet. Men det bedste for et menneske og et folk er naturligvis at tage hjemme i sit eget land og sin egen kultur. Dette selvfølgelige er imidlertid ikke selvfølgelig i et indvandrerland, hvis status nødvendigvis bliver herberget ikke hjemmes, og hvor indbyggerne derfor ikke udgør en familie, men en række vidt forskellige tilflyttere. Og når dette indvandrerland samtidig vil forsvare sin særlighed via de ideologiske menneskerettigheder, og tillige gør sin ideologi til den højere sandhed, der skal missioneres for, så står man over for en farlig forfalskning af livet her på jorden. Man har desuden et billede på USA's betydning i nyere tid. Korstog i Europa kaldte general Eisenhower sin fortælling om sit og USA's felttog på det europæiske kontinent i 2. verdenskrig. Og titlen er ikke nogen tilfældighed. Sådan opfattede amerikanerne deres rolle. De var på korstog for menneskerettigheder og demokrati. De førte frihed for at skabe en bedre, sandere og retfærdigere verden i USA's ledelse. De skulle endelig udbrede over hele verden den religiøsitet, der ligger i humanismen og menneskerettigheder. Og således blev det abstrakte, rødløse, grænseløse, anationale menneske i tiden efter 1945 forkyndt som sandheden om mennesket. Det kom især til udtryk i den nye verdensorganisation FN, der blev grundlagt lige efter krigen, og hvor USA's indflydelse var overvældende.
Og det blev manifesteret i 1948 ved den højtidelige vedtagelse af en erklæring om menneskerettighederne, der igen blev gjort til FN's formål. Senere igen er det kaldt for den nye verdensorden via FN med menneskerettighedsmetafysikken gjort til verdens grundlov og ordensreglement. Det er den ene hovedstrømning i efterkrigstiden. Den anden hovedstrømning er den afkolonisering, der gav de tidligere kolonier national selvstændighed og samtidig placerede de gamle kolonimagter på en slags verdenshistorisk anklagebænk. De var skyldige. De havde været onde. Allerede under 2. verdenskrig havde USA og Storbritannien haft samarbejdsproblemer, fordi præsident Roosevelt til Churchills raseri ville fordømme det engelske imperium og alliere sig med Stalin imod imperialisterne. Slagordene havde USA og Sovjetunionen fælles. Og Englands svækkelse og delvise forsvinden fra verdenshistoriens scene gav denne forargelse over de gamle, onde, egoistiske lande frit løb. Det blev naturligvis udnyttet af de tidligere kolonilande. Disse kunne føre sig frem på scenen med en højere retfærdighed i kraft af deres status, som de forhen undertrykte. Og den vestlige verden, minus det yderst selvretfærdige USA, måtte klæde sig i sæk og aske. Den blev en stor undskyldning for sig selv og sin fortid. Den blev gjort til et blomstrende skyldkompleks. Den skulle stå med hatten i hånden over for de højrystede anklagere fra den såkaldte tredje verden, og var selvsagt ude af stand til at præstere nogen form for selvforsvar eller selvhævdelse under disse omstændigheder. Det afspejlede sig i FN, som efterhånden blev til et forum for den tredje verden. Og det fik kun alt for stor betydning for de vestlige lande på deres eget område, eftersom den tredje verdens anklagende og fordømmende fremfærd var kombineret med en befolkningseksplosion, som sendte strømme af fattige mennesker på jagt efter lykke og velfærd ind over Europa. Nu vendte bølgen. Nu koloniseredes der for så vidt den anden vej. Og de vestlige lande kunne og turde ikke sige nej. For dels gjorde deres skyldkompleks dem vage og vigende. Dels stemplede FN enhver national selvhævdelse, i hvert tilfælde med angik Vesten, som diskrimination og racisme. Det er der, vi står. Det er sådanne historiske kræfter og en sådan historisk udvikling, vi er oppe imod, når vi vil forsvare vores egen og vores børns ret til at kalde Danmark for vores fædreland. En humanistisk religion, der som sådan forfalsker det humane og systematisk mistænkeliggør menneskets historiske eksistens og deraf følgende nationale virkelighed. Og en udvikling i afkoloniseringens tegn, der også mistænkeliggør det nationale, i hvert tilfælde når det gælder Europa, og lægger os åbne for en kolonisation i modsat retning. Dette er situationen, og den er særligt prekær, fordi de vestlige landes magt og medier er i hænderne på en intellektuel, jeg var lige ved at sige overklasse, men da dette ord implicerer en vis fornemhed og overlegenhed, som så vist ikke findes hos vores magthavere, er ordet misvisende. Og jeg vil derfor sige, herskende klasse, som i overfladiskhed og åndelig uselvstændighed efterstakker den toneangivende ideologi og bevidstløst og ustandsligt søger at kriminalisere folket via det karakteristiske skældsord racisme. Det stemples jo i dag som racistisk at holde af sit land og dets historie. Det kaldes i dag i Danmark for racistisk at tale om Danmark, som Grundtvig og Blicher og Poul Møller gjorde det. Det officielle herskende Danmark
er ganske underlydigt og derfor ude af stand til at tænke og tale i andet end fraser. Hvorfor det er FN-ideologiens epigoner, der som sådanne fører krig imod deres egne folk. Disse er vores vilkår. Der er ingen grund til at undervurdere vanskelighederne. Danskerne har virkelig meget imod sig, når de vil hævde Danmark som deres land. Der er bare det ved det, at de har sandheden og virkeligheden med sig. Virkeligheden, fordi et menneske, hvad det så ellers er, altid er et barn af sine forældre og sin historie. Der er jo nemlig noget i dette liv, som vi ikke vælger selv. Det afgør. Der er for hvert eneste menneske en forudgiven virkelighed, som hedder far og mor, familie og folk, fædreland og modersmål. Og når tilværelsen bliver alvor, viser dette historisk givende sig, at vi er uomgængeligt og uundgåeligt. Det er for så vidt et tilfælde. Vi turde være overflødigt at sige det. Historien har gang på gang understreget det for dem, der har forglemt eller fortrængt det. Og selv det mest rødløse og opløste menneske kommer til at sande det, når tid er. Her i landet fik vi anskuelsesundervisning i det under den tyske besættelse. Der havde mellemkrigstiden med dens programmatiske internationalisme, pacifisme, kulturradikalisme og socialisme bragt det nationale i forandring. Dette var reaktionært og fortidigt. Alle fremskridtsvenlige var enige om at være færdige med det. Det hed romantik og sønderjyderi og falsk bevidsthed. Og så kom den 9. april 1940, og så blev tilværelsen pludselig alvor. Med et forstod danskerne forskellen på virkelighed og ideologi, på det ægte og det kunstige. Besættelsestidens danske historie er historien om en ny bevidsthed hos danskerne, der jo var meget gammel. For det var slet og ret en besættelse på sig selv, sine historiske forudsætninger, sin givende sammenhæng, sin danske identitet. Det var altsang og fædrelandssange, der blev til protest og modstandskamp, og vel at mærke ikke blot imod tyskerne, men også imod den generation af samarbejdspolitikere og ideologer, der havde ville hæve sig over jorden og de jordiske vilkår, der gælder for et menneske og et folk. Jeg har aldrig kunnet læse om kommunistiske og kulturradikale forfattere som Hans Kirk og Peter P. Rode, der i 1945 anklagede andre for udansk og unational optræden, uden at måtte trække på smilebåndet. Når fanden bliver gammel, går han som bekendt i kloster. Når mellemkrigstid bliver til besættelse og modstandskamp, kommer de tidligere begreber og fraser tilbage som en boomerang, og rammer deres forhåndværende brugere i nakken med en kraft, der har præg af historiens ironi. Alle disse erklærede antidanske og antinationale klædte sig nu i rødt og hvidt, og forarvedes umådeligt over de naive sjæle, der havde taget dem på ordet. Nej, virkeligheden er altid national, og det er slet og ret virkelighedsforfalskning at ville lægge det. Med Turgenevs smukke, enkle ord, uden for nationaliteten er der hverken kunst, sandhed eller liv. Der er ingenting, slet ingenting. Vi har virkeligheden med os, når vi i al enkelhed hævder vores og vores børns første fødselsret til Danmark. De kan råbe og skrige, huje og hetse, propagandere og reklamere. De kommer dog til at måtte bøje sig for virkeligheden. Disse abstrakte FN-ideologer og menneskerettighedsdyrkere, der vil forbyde os at være danske i Danmark. Det fortæller Danmarks historie, og det samme fortæller i disse år jo verdenshistorien. Er der ikke noget grotesk i, at netop under den ideologiske, det vil sige kommunistiske konstruktionsopbygning,
hvor mennesker og folk blev ofret på konstruktionens alter, og hvor nu de forskellige folks krav på national identitet og selvstændighed bryder frem af sammenbruddet som det egentlige og uomgængelige. At netop i denne sandhedens time for alle ideologer og tyranner bliver dette uomgængelige og egentlige søgt bandlyst af magthaverne i Vesten og FN. Jamen, eks-Jugoslavien beviser jo virkeligheden. Det nationale er det virkelige. Kravet om en identitet i overensstemmelse med sin historie og sit folk er det virkelige. Behovet for at have hjemme i sit eget blandt sine egne er det virkelige. Hvorfor der dyrke det kunstige? Hvorfor dyrke det multietniske, når folkelig samhørighed og eksistens viser sig at være forudsætningen for fred og fordragelig samliv? Virkeligheden er med os, når vi nægter at lade Danmark forvandle til et sjælsforladt multietnisk landområde. Og sandheden er det også. Lad mig blot sige lige ud, hvad jeg har som embede at forkynde fra prædikestolen om søndag. At din opgave ligger ikke i det globale, men i det nærmeste. At dit ansvar gælder ikke menneskeheden, men næsten. Et menneske er Guds skabning, ikke livets og klodens skaber. Og derfor er dette globale perspektiv, som alle de humanistiske ideologer opruller for os, udtryk for en ukristendom. Nej, kristendommen siger intet om et ideelt samfund eller om en rigtig politik. Men kristendommen sætter et menneske til at leve i den daglige, foreliggende virkelighed med sin næste. Og for en dansker er denne naturligvis dansk. At være livet tro, at være næsten tro, dette er kristendommens fordring til den enkelte. Og heri ligger opgøret med den humanistiske tradition, der har præget den vestlige verden igennem 200 år, og som nu truer med at ødelægge den. Humanismen er løgnen om mennesket. Humanismen er forsøget på at forfalske menneskets stilling i tilværelsen ved at ville guddommeliggøre mennesket via menneskerettighederne. Men sandheden sætter mennesket til at leve med næsten og dagligdagen under ordet om syndernes forladelse. Der er to versestrofer, som gang på gang falder mig i tankerne, når jeg i disse år oplever danskhedens betrængte kår i dens eget land, plaget og forfulgt af de ideologiske magthavere. Det ene er fra besættelsestiden. Det var den norske digter Nordahl Grieg, der jo i mellemkrigstiden var kommunist og internationalist og sagde vi om menneskeheden, blandt andet i det rædselsfulde digt Kringsat af fjender. Da Norge blev besat, blev han anderledes. Der sagde han vi om det norske folk. Der ville han ikke frelse verden med pacifisme, men der ville han befri Norge med våben i hånden. Fra London, hvortil han var flygtet, skrev han i december 1940 digtet Godt år for Norge, i hvilket han forestiller sig, at han og de andre fordrevne nordmænd kommer usynlige hjem til deres voldtagende land, og hvor det først hedder. Kanskje er det vores barndom, som siger, hvor vi skal gå. Gaden og skoven og tunet, hvor vi har leget som små. Hvor meget de fremmede kortlag tegnede de aldrig ind, det land, som vi fik ret til, købt med et barnesind. For os er gårde i livet og bådnøstet i sin vid. Ord, vi kan tyde fra slægten, som lagde dem akkurat sige. Kan vi tage fejl af vejen, vi sprang den i glæde så tit. Vi gik den en dag bag en kiste og lærte den skridt for skridt. Og så kommer den strofe, som efter min mening samler det hele og sætter også os ind i den situation, som ingen og intet kan ophæve. Mod alt vi elsker og kender, er det hver af os går, så vist som at trækfuglebruset ikke kan stanses en vor.
Et barn vil tage os ved hånden. En mor har vidst, at vi kom. Og vi er sammen i landet, som vi alene ved om. Sådan er det for os, der skal gøre os hjemløse og fremmede i vores eget land af en ideologi eller en overtro, der foragter og forfalsker menneskelivet og dermed et folks kærlighed til sit land. Der er noget, som vi alene ved om. Der er et fællesskab og en samhørighed om dette lille grønne land. Og dette stilfærdige folk, som består, når alle fraserne er afsløret og når alle konstruktionerne er brudt sammen. Og det er en trøst og en frimodighed at vide det. Den anden versestrofe har sin baggrund i vores egen historie. Det var under sønderjydernes fremmedherredømme, da Bismarck i 1864 havde revet disse danske bønder og borgere løs fra Danmark og lagt dem ind under det tyske kejserrige, som i 1914 højtideligt lovede verden, og at hvad den tyske ørn først en gang har slået sin klo i, det gav den aldrig fra sig. Sådan sagde den tyske kronprins den 18. april 1914, da kejseriet fejrede 50-året for stormen på Dybbøl. 2 måneder senere, den 14. juni, holdt de danske sønderjyder årsmøde på Haderslev Mark. Og her talte H.P. Hansen og sluttede sin store tale med Hostrups vers. Du kan vel kro dig af døgnets kår, og af sejren de har dig skabt. Men du fører en kamp imod tusinde år, og i den har du visselig tabt. 2 år senere kom verdenskrigen, og 6 år senere kom genforeningen. For det er virkelig sandt, at verdenshistorien, og dermed den folkelige eller nationale virkelighed, den kan ikke slettes ud som en kridtstreg på en tavle. Hverken af et kejserligt Tyskland eller af et globalt FN, der som Babelstårnet vil bygge ind i himlen og gøre mennesker gudlige. Virkeligheden ligger tilbage, når Babelstårnet ligger i ruiner. Nationen er tilbage. Folket består, hvor afguderne forgår. Men du fører en kamp imod tusinde år, og i den har du visselig sagt. Og så havde jeg egentlig tænkt, at vi skulle have sunget. Det haver så nylig regnet, men jeg hørte det sangen, da jeg kom. Men måske kan vi synge den en gang til. Ja.